og velkommen til. I dag skal vi spille noget Minecraft Hunger Games, eller hvad jeg nu vil kalde det. Og det er også bare de lort, der sidder i spawn. Noget lag. Kan det blive bedre? Nej. Så kunne man komme op. Du kunne være nede, hvis jeg var stok. Stok. Vi stopper episoden, fordi Magnus, han er stok. Nej. Jeg ved bare, at jeg ikke vinder den her. Fordi I så godt, hvor uheldig jeg startede. Og skal vi sige, om når jeg har 1000 sub, så starter jeg en Minecraft server. Jo. Jeg kan bare ikke finde en skid. Ja, der er ikke nogen player efter os. Food. Wood. Apple. And pebble. Skulle man ellers sige. Blup. Du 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 dun du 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 dun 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 me meow boom meow bow zip action faction action faction. Ja, vi svømmer.
Ej, hvor det er sjovt, ikke? Vi er en af de sidste spillere. Så vi er i hvert fald på en 9. plads. Ni player. Hallo, hvis I ikke så sidste episode, så kan I se, jeg sniperen. Hvis I så sidste episode, så er jeg sniperen. Der var lige der crouch, og så skyder jeg en med stone sword 2 gange. Og den bare står der og fejler med at skyde mig. Nå, det var bare sådan lige en ko. Der var en kylling i et skib. Jeg vidste ikke, hvad jeg ellers skulle kalde det. Kylling i et skib. Det giver meget mening. Bup. Bup. Vi ser, om vi kan komme op i tog. What the? Nej, dammit. Så er bare skider mit gear. Men ellers så vil jeg kom på en. Jeg kan sige, at vi kom på en 6. plads. Vi nåede ikke op i top 5. Men vi prøver lige en gang til. Men her vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I så farvel.